og velkommen. I denne her video, der vil vi gå igennem, hvordan du ændrer og tilpasser i de priser, der står på din hjemmeside hos de danske fodterapeuter. Det vil sige, på denne her side, der hedder priser, både hvad det er for nogle behandlingstyper, priserne, tiden, og hvis du vil lave flere forskellige typer prislister. Først og fremmest skal du selvfølgelig være logget på din hjemmeside. Herfra skal du gå til kontrolpanelet, og så kan du vælge det punkt, der hedder priser. Herunder, der har du nogle forskellige typer behandlinger. Det vil sige, navnet på behandlingen skal stå i det her felt. Den tid, som behandlingen tager, skal stå i det næste felt. Og den pris, I tager for den enkelte behandling, skal stå i det sidste felt. I kan tilføje flere behandlinger ved at trykke på tilføj behandlingstype. I kan fjerne behandlinger ved at sige slet rækken ved at holde musen ud fra. Slet. I kan tilføje flere lister, hvis I har behov for flere forskellige prislister. Og I kan skjule lister ved at trykke herop. Så lad os sige, I ved, at I kommer til at lave nogle prisændringer om et par måneder, så kan I faktisk gå ind og oprette dem med det samme her, og bare lægge dem som skjult og slå det fra, når det træder i kraft. Når I har lavet de ændringer, I har behov for at få lavet, så trykker I på opdater, og så slår det igennem ude på prissiden. Hvis du ikke kan se rettelserne lige med det samme, skal du trykke på Clear Cache, og så skulle dine rettelser gerne træde i kraft.